Gode morgen, danskere. Hvis du er ny her, så mit navn er Niels. Og jeg hedder Morten. Vi tager på tur. Mig, Morten og Miki. Miki han fortalte om et mega fedt sted, han har fundet, og det er faktisk herude, vi er. Det er en forladt bygning, et forladt hemmeligt sted. Men nu vil vi gå lidt på opdagelse og kigge på det her sted, for det er faktisk det er pænt stort. Vi har før lavet video, hvor vi var inde på forladte steder og kigge rundt og lave noget video. I dag har vi tænkt os at spice det lidt op, så vi vil godt have nogle fede slow motion clip af nogle forskellige ting. Vi smadrer nogle ting, så derfor har vi taget godteposen med. Og den her taske, der er ikke det, du ikke kan finde dig i. Der er mel, der er hårlak, der er alt muligt spændende. Så det finder vi ud af, hvad vi gør med. Men først så går vi lige ind og tager et kig på det her sted, fordi det ser alt for vildt ud fra i hvert fald. Ja, I kan godt se lidt her i baggrunden. Det ligner noget gammelt. Jeg ved ikke, hvad det er. Det ligner noget gammelt industri. Kontorhaller. Whatever. Det er forladt. Lad os komme afsted. Det her sted, det er kæmpe, kæmpe stort. Vi har kun lige været nedenunder, sådan nærmest bare i den her afdeling nu. Og nu er vi så gået på første sal, og der er en anden sal også. Yeah. Og så ser man derover, at det er den her afdeling, den her bygning, det er ikke engang det eneste, der er. Bygningen går hele vejen rundt, hele vejen herover. Vi har jo ikke engang været en tiende del af det, der er. Det er kæmpe stort. Men jeg tænker, mens der stadigvæk lige er lys, skal vi så ikke snart lave noget slow motion, og så eventuelt der videre. Vi skal lige finde et fedt sted, hvor vi kan få leget med nogle af de ting, vi har heromme i tasken. Hvor vi kan få lavet noget spas. Fordi vi skal have nogle pisse fede slow motion klip. Det er længe siden, vi har lavet noget rigtig lækker slow motion. Så i dag skal vi med et baseball bat smadre nogle ting af sager, så vi finder lige et godt spot, hvor der er godt lys. Og så laver vi nogle sindssygt fede slow motion klip der. Første ting, vi har gravet op af den farlige taske, det er drueagurker. Et fucking glas drueagurker. Og det tænker jeg, vi skal se, om man kan dø af, hvis du kommer kørende på din scooter, og der lige pludselig falder et glas drueagurker ud af fly, og rammer du lige knoldet, om du kan holde til det. Så jeg løber op ovenpå, og så dunder jeg den her lige ned i potten på den der. Lyder det ikke fornuftigt? Det lyder skide godt. Fedt. Jamen jeg stryger ovenpå. Så er vi klar. Første test. Drueagurker mod motorcykel. Knaller de her nu. Nu vil vi se, om jeg kan flyde og ramme det lort. Klar. To, der står for skud. Samsø på bedre. En sikker vinder. Lad os se, hvordan sådan en her, den rammer gulvet. Er I klar? Yes. Og vi kører. Fløj det med mit glas. Vi har ramt lige pickle-juicen også. Helt kanon. Det er et lækkert måltid, vi har i gang med at lave. Kæft mand, der er noget. Nej. Godt med shaft. Godt med saft på linsen, så kører det. Ej, nej, nej. Den er jo helt svejnet ind. Kameraet vendt tom. Samsø Rødbeder har taget føringen for bedst splat indtil videre. Og nu skal jeg tørre det lort her. Vi har ikke taget noget med, vi kan tørre ting af med. Næste offer. Dås Red Bull, som vi har betalt for. Men Mor, du står allerede med baseballbattet i hånden, så jeg synes, du skal dunder den her. Skal jeg dunder den her? Du ikke. Så hvis vi nu stiller den lige her, og du så bare tager et full on swing. Straffes! Y'all get it!
Ja, det er med smæk på. Den havde også lige fået en rystetur. Jeg slog den kraftedeme med min fuld smæk første gang uden at give stykker. Ja. Vi går tilbage til madlavningsprodukterne, fordi Red Bull, det var helt farligt. Så en god gang hvedemel. Og en gang ild, åbenbart. Hvedemel og ild. Lad os se, hvad det bliver så. Ild, mel, fat, sjov. Ej, det er normalt. Kan den ikke lige? Husk lige derhjemme. Vi har altså brandfolk herude, og vi har en brandslukker liggende herinde. Det her, det må I ikke gøre. Vi har fået lov til at være her. Vi har fået lov til at gøre de her ting. Det er ikke noget, I skal gøre, for det er farligt, hvis ikke man ved, hvad man laver, selvfølgelig. Så lad os prøve igen. Det er så sindssygt ud, så er det! Ja, fuck, det var vildt! Der kom jo sindssygt! Ej, der stinker! Fuck, det er så vildt ud! Wow, yeah! Rundt på en kæmpe gåtur rundt i alle de her bygninger og på alle etagerne og nede i kælderen, og det er kæmpestort. Jeg har slet ikke forventet, det ville være så stort. Nej, det var mega. Der er tre bygninger den vej, og så den her oveni. Det er kolossalt. Det er kæmpe enormt, og det virker faktisk, som om det ikke er særlig gammelt, men super fedt sted. Vi elsker at finde nogle hemmelige steder, så hvis I kender sådan nogle forladte fede steder her, så må I meget gerne lige sende os en besked på Instagram eller skrive på inde på YouTube Community. Så vil vi meget gerne tage ud og kigge på det. Vi fik taget en masse slow motion klip. Hvis I vil have mere slow motion og mere af den her slags, så skriv lige ned i kommentaren, at I vil have mere. Husk at abonnere til vores kanal, hvis I vil have flere videoer. Vi elsker at lave videoer til jer. Gå ind og abonner. Husk at trykke på den lille klokke, så får I en lille besked på jeres telefon, hver gang vi lægger en video op. Det er selvfølgelig hver søndag, så hver søndag får I en lille notifikation. Og The Danes har lagt en ny video op. Det må jeg heller lige gå ind og se. Husk at gå ind, køb vores merchandise. Hvis du køber noget, så gå ind på Instagram, læg et billede op, hvor du har det på, og tag os på det. Så deler vi det. Så deler vi det på vores profil, så får du et shoutout. Op af sofaen. Det hedder ud af sted. Og husk at gøre én ting hver dag, der skræmmer dig. Vi ses næste søndag.